Fuck, jeg er træt. Mit vækkeur, det ringede klokken 6:45, og nu er klokken 7. Jeg ligger lige her, og jeg kunne virkelig godt sove længere. I dag, der skal jeg simpelthen til Randers, og det skal jeg med min veninde Sara. Og i dag er det fredag den 31. marts 2023. Det, som vi skal i Randers, det er, at vi skal til X-Factor-finalen, for det har vi købt billetter til. Så det bliver lidt sjovt, og nu skal jeg altså op af sengen, for jeg har lidt travlt. Jeg skal nemlig mødes med hende om 25 minutter, så yes. Badum. Og så tager jeg en creme på. Det her er sådan en helt ny en, jeg har fået fra Nivea. Så er man klar til en bustur til Jylland. Jeg sætter lige to toastbrød i ristaren. Og så skal jeg lige pakke mine ting, så vi ses, når jeg er klar til at gå ud af døren, fordi jeg har en talk. Den er lige rundet 10 faktisk, og vi kører på Fyn lige nu. Hvordan har du det? Jeg er lidt træt. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig også. Vi har lige fundet ud af, at vi kan sådan slå vores sæder ned, så nu ligger vi sådan næsten helt ned. Ret lukkeren. God fredag. Lige sådan. Kører. Vi har fået luksussæder, fordi vi har sådan et bord foran os. Så nu er vi på vej til Randers. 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 Vi har ligesom sådan en... Vi er faktisk på Aarhus. Ja. Ja, vi havde købt billetter til Randers, fordi så tænkte vi bare, okay, så finder vi noget overnatning i Randers. Men der var intet overnatning i Randers, så nu har vi fundet overnatning i Aarhus. Men vi tror faktisk, at den her bus også kører til Aarhus før, så der stiger vi bare af jo. Det er genialt. Ja. Og vi har købt snacks, pasta salat. Jeg har købt to pølsehorn, så har jeg købt gifler, så har jeg købt Martinsas. Så er der sådan en yoghurt med, den skal jeg bare spise. Ja, yeah, det bliver sådan yeah. Lækker. Så har jeg taget to kolde kugler med. Det her, det er vores udsigt. Elskede Danmark. Måden, det er 1. april i morgen. Jeg tror, jeg tager drille dig og sige ting, der ikke er sande. Ja. Yeah. Prøv at se, hvor godt kameraet er. Så vi ses senere. Altså, genialt, at vi lige har sådan et bord her. Vi lige kørt over Lillebæltsbroen, så nu befinder vi os officielt på Jydelandet. Og jeg åbner lige sådan en her fælder her. Det er jo heroppe, man skal gøre det. Det er ikke så klask. Skål, Sara. Skål, du. Vi er simpelthen lige ankommet til Aarhus. Måden i Aarhus nu. Jeg er lidt fascineret, vil jeg sige. Har du aldrig været i Aarhus? I skal lige se min gode story. Okay, så jeg har lagt den her story ud. Så jeg har lagt den her story ud med en rigtig god sang om Randers. Og jeg bad hende ikke engang om det. Det er noget, hun vildt selv har gjort. Yeah. Folk fra Randers skriver til mig. Vi vitterligt elsker dit content. Kommer du i byen i Randers? Den her vlog tager måske en regning til sidst. We don't know. Det ved man sgu aldrig. Vi er lige ankommet til vores hotelværelse. Vi sover her hos Scandic i Aarhus, for det var vitterligt det eneste sted, vi kunne finde overnatning. Og vi prøvede virkelig mange steder. Sara, hun søgte en dag i Randers regnskov i Randers. Men I kan lige se vores udsigt her, for den er faktisk ret god. Altså nu kender jeg ikke helt Aarhus, men det her er vores udsigt. Og så kan man også godt se Aros, den der farvede bro, der var jeg faktisk engang i 2016. Så vi har sådan en lille fransk altan her, eller hvad det hedder. Og det er begyndt at klare op. Det har virkelig regnet meget sådan i går og sådan noget der, men det er luksus. Det er bare anderledes her i Jylland. Men vi har i hvert fald fået det her hotelværelse her på Scandic, og altså vi har givet sådan 1200 kroner for en overnatning. Okay. Not worth it, vil jeg sige. Nej. Eller det var i hvert fald ikke op til standard. Nej. Og sådan 1200 for én overnatning, 1200 kroner, det er bare sådan, det er alligevel ret meget, føler jeg. Det er sådan noget, man vil give for sådan et godt hotel i udlandet. Sådan noget, hvor det var sådan et ægte hotel. Jeg får sådan lidt Danhostel vibes af det her. Ja, sådan lejerskole lidt. Vitterligt, ja. Vibes. Og sådan toilettet. Ikke for noget, men det ligner lidt sådan et plejehjemstoilet. Men det er også sådan, der er sådan lidt, du ved, det der nede i toilettet. Altså, det er bare lige i forhold til sådan, at man har givet egentlig okay mange penge for en overnatning, så er det sådan lidt... Og faktisk totalt mærkeligt, fordi da jeg bookede det her sådan hotelværelse, så stod der sådan, at check-in var fra klokken 15 af, og klokken er altså 11:30, altså 11:30 nu. Og så stod der sådan, at man kunne skrive, hvad tid man regnede med at komme, så jeg havde skrevet sådan omkring klokken 12, og så havde hotellet svaret mig og været sådan, det kan vi desværre ikke imødekomme. Men så tog vi bare herhen og sagde, ja, vi har en booking, og så fik vi et værelse, så det kunne man ikke regne med. Men også luksus, fordi hvad skulle vi lave indtil klokken 15? Men vi er i hvert fald lige kommet, og jeg tænker sådan, at jeg skal have et bad og sådan noget. Vi skal jo gøre os klar til i aften. Vi er kommet til Aarhus by nu, og vi går sådan lidt rundt. Vi har lige været inde i nogle butikker, og jeg mødte også to piger, der var mega søde. De var så cute. Den ligger derovre. Eller den lå derovre. Ligger den der stadig? Nå, Støje. Den ligger. Den hedder Støje. Ja, vi render bare lidt rundt i Aarhus og hygger lidt. Der er jo nogle timer til, vi skal derhen, så chiller den. Chiller.
Klokken den er 14:53 nu, og vi kommer hjem på hotelværelset igen. Ej, det er så ondt. Der er nogen, der ikke... Der er nogen... Ja, og der er nogen, der ikke har et sted at sove. Men okay, så det skulle nok ikke have været så dyrt. Jamen, det... Nej, okay. Der er ikke noget galt med det, det er bare i forhold til prisen. Ja, det er i forhold til prisen. Der er ikke noget galt med det, det er bare i forhold til prisen, så tror man, at det er noget andet. Og så, altså, det er jo derfor, man godt kan tillade sig at blive lidt skuffet. Jeg har mødt rigtig mange søde mennesker her fra Aarhus, der lige skulle have taget et billede og sagde hej. Eller der var en, der sagde, jeg skal have et billede med dig. Nu. No. Dog. Nu. Lad mig spørge. Gjorde hun også til sidst. Det gjorde hun også til sidst. Så klokken er lige ved at være 15, og jeg tænker lige, at vi skal slappe lidt af og sådan noget. Jeg skal lige have et bad inde på det her hospitalsbadeværelse. Jeg føler, vi to indlagt. Vi er indlagt, fordi vi er for mærkelige. Så imens jeg lige hopper ind under bruseren, så kan I simpelthen lige se et lille klip fra, da Sarah og jeg, vi unboxede noget tøj, vi havde bestilt fra Naked. Det kommer her. Så filmer den. Okay. Så nu sidder vi altså her hjemme i min stue, fordi det er blevet tid til et naked haul. Yeah. Jeg bliver nødt til at sige åh. Ja. Jeg har Sarah med, og det er simpelthen også fordi, at Sarah også har bestilt nogle ting for Naked i denne omgang. Jeg har valgt nogle ting denne måned, og Sarah har valgt nogle ting denne måned, så hvis I for eksempel ikke lige får noget inspiration for, hvad jeg vælger, så kan det være, at I får noget inspiration af, hvad Sarah vælger. Sikkert ikke, men... Vi har lidt forskellige stil. Lille smule. Lille smule. Ej, det vil jeg sgu nok møde. Jeg kan sgu ikke lide de der karabukser og omgang. Men hvor kom vi fra? Jeg har selvfølgelig også en rabatkode til jer, som I kan bruge denne uge, og det er Madsen. Alle nye kunder hos Naked, de får altså 30% af min rabatkode, og alle tidligere kunder får 15%. Så her er det bare lige vigtigt, at I lige får lukket ind eller opretter jer som bruger derinde, så kan I lige se, hvor mange procent det kan spare. Men jeg tænker bare, at vi skal unboxe den her, så tager vi en ting op ad gangen, og så ser vi, hvad vi har bestilt, og så prøver vi det på bagefter. Mm. Det er en surprise, jeg kan næsten ikke huske det. Nej, det er det. Er du klar? Det første er den her, den er lidt speciel, men det er fordi jeg tænkte på et sort outfit, helt sort. Ja, det er flot. Det er flot, ja, ikke? Og så et eller andet voldsomt, ja. Ikke? Og det er da godt nok voldsomt, det der. Så har jeg bestilt et par kakao bukser, og de her, de så så nice ud inde på siden, så dem glæder mig virkelig meget til at prøve. Nå ja, så der den her kjole, den glæder mig til at prøve. Den her, ikke? Ej, den er så pæn. Jeg har den samme jeg har den samme cardigan i sort, og jeg elsker den, så jeg så, at jeg havde den i brun derinde, og den er bare virkelig flot til et outfit, fordi det kan være et basic outfit, men stadig ser godt ud. Det næste er de her brune bukser. Jeg er virkelig spændt på, om de er lange nok, fordi jeg er altså 1,75 plus. Og du har lange stykker. Ja, jeg har også lange stykker. Så nu må vi se, om de er lange nok. Håber. Så har jeg også bestilt... Åh, den er blød. Så har jeg også bestilt en grøn bomber jacket, og den her, den synes jeg bare var virkelig flot. Den er sådan lidt army-grøn, itte-agtig, og sådan her til foråret, hvor det stadig er sådan lidt koldt, så er den bare perfekt. Nå, det næste, det er den her, sådan uden stropper eller ærmer. Den glæder jeg mig også til at prøve. Ja. Mega flot. Du bliver en... Du bliver en babe. Ja. Til sommer. Så har jeg bestilt den her stykke stof. Den er virkelig flot. Jeg har den i hvid nemlig. Det er sådan en mørkegrå, og det er ligesom sådan en bandeau. Men den er lige lidt længere, så den er ikke crop. Næste, det er den her mega nuttet. Ej, fuck, den er nuttet. Ej, kan din telefon overhovedet være i? Kan du... Hvor må den skulle være i lommen? Hvad kan der være? Min telefon kan ikke være. Min telefon er også en max. Ja, det skal man også lige. Totalt nuttet. Så har jeg bestilt endnu sådan en strik-cardigan, og den er de altså gode til at lave endnu sådan ikke. Den er også bare virkelig blød. Men den ser i hvert fald rigtig cozy ud også sådan til det her vejr. Det næste, det er den her nederdel, som jeg har købt til sommer. Det er lige, jeg elsker sådan nogle store nederdele, hvor man bare hurtigt kan tage på, sådan når man skal på stranden eller sådan noget. Mega behageligt. Og den lufter godt. Og den lufter sgu alle de rigtige steder, du. Ja. Next. Så har jeg bestilt en helt basic hvid t-shirt, og igen, det er jeg så god til at lave ind hos Naked, og det her, det er bare sådan med en rigtig god længde, sådan en, der ikke er for lang, men sådan sidder rigtig sådan godt og sådan hænger flot på dig. Det næste er den her. Det er sådan en top, og det er faktisk, fordi Aya, hun har sådan en kjole, der ligner den her. Og jeg synes, kjolen var fucking flot. Ja, cute. Mm. Så er der den her blazer. Jeg tænkte også, at det var flot med sådan nogle suitpants-agtige, og så den der måske orange taske, sådan helt sort outfit. Lidt classy, you know. Det sidste, det er den her nederdel. Jeg synes bare, det er virkelig svært at finde en ordentlig, helt almindelig, sort, flot nederdel. Hvorfor er det så svært nogle dage? Måske fordi alle gerne vil have, så de er også udsolgt.
Hov, den lille mand ringer. Må jeg lige tage den? Ja, det må vi gerne. Hallo? Bare den billigste. Ja. Jamen, tager vi ikke ud og køber hønder en anden dag? Nej, det skal I ikke gøre. Havenisse. Alt andet end de der store ting. Det sker nok. Ja, okay. Så det var alle de ting, som vi har bestilt hjem. Mega glad for dem. Tak. Over. Jeg bliver sgu lige forkælet lidt af min sugarmomme en gang. Ja. Skal vi prøve på? Nå, det her er kjolen. Mega sød, sort kjole, så der er sådan en lille her. Sliss. Og det er en størrelse 40. Ja, bare flot klassisk sort kjole. Det går bare aldrig galt i byen med. Og det her det er altså den hvide t-shirt, som jeg bestilte. Jeg har min i en størrelse medium, og jeg synes bare ikke, som sagt, laver virkelig gode t-shirts. Så ja, bare helt basic t-shirt, som man altid vil bruge. Og det her det er den anden kjole. Den går lige under knæet. Det er en størrelse 42, den er lidt stor. Jeg kunne have taget den i 40. Men den fungerer. You look good. Og så har jeg også de her beige cargo pants. Jeg har mine i en størrelse 40, og så sidder de altså godt oversized lidt på mig. Faktisk sådan mega oversized, men nok til at jeg synes det er pænt. Stoffet er sådan noget lidt høragtigt stof, så det er lidt sjovt. Men jeg synes de her de er virkelig, virkelig pæne. Og så er de også så lange her cirka, og jeg er 1,69 høj. Nå, så her er bukserne. Længden fair, så man kan godt være over 1,75 og have bukserne på. Ikke sofferne med, fordi på kigge. Kigger ikke med. Så man kan godt have de her på, selvom man er høj. Nej. Så de passer også til høje mennesker med lange ben. Det er det, jeg prøver at sige. Ja. Så har jeg den her jakke, og jeg synes, den er virkelig flot. Det er bare en virkelig pæn farve, og jeg har den i en størrelse medium. Og det er også en, der varmer godt. Så på de kolde dage, så den her perfekt. De brune bukser, jeg havde på før, det var en størrelse 40, kan vi lige sige. Men her er blazeren. Ja, og så tasken. Det ser vildt godt med den der orange. Tak. Det var på. Men den her orange er helt sikkert til et helt sort outfit. Jeg skulle sgu ikke lide noget regnbue. Det gider jeg sgu ikke dø. Glæder mig til at have den på. Perfekt. Og så har jeg den her bandeau top, som sagt, og den er virkelig, virkelig pæn. Altså, jeg synes, den er så flot. Og især med det her klister noget, så sidder den altså bare, hvor den skal, og man kan ikke gå og hive den op hele tiden. Og jeg har den, som sagt, i en størrelse small, så passer den mig godt. Mediumen bliver nemlig lidt for stor i den, så den er også lidt stor i størrelsen. Her er nederdelen og bæltet. Jeg holdt det på, så faktisk er nok nuttet. Helt basic sort nederdel, man altid kan bruge i sit skab. Pænt. Og det her, det er cardiganen, som jeg også har i sort. Den har jeg i en størrelse small, og den passer mig faktisk helt fint. Cardiganen er også lidt cropped i det, men det kan jeg faktisk meget godt lide, hvis man har sådan nogle lidt højtallede bukser på. Jeg synes i hvert fald, at den er super flot og super sød. Så der toppen her, der var lige sådan noget rundt om halsen, men det synes jeg var lidt flottere uden. Og det er en størrelse medium. Mega sød. Og den sidder godt på dig. Tak du. Så man kan både tage den der op eller ned. Nu havde jeg bare lige lyst til den. Så har vi også den her cardigan, og jeg synes, den er super sød, og den er også bare virkelig blød og dejlig at have på. Der kan man også bare lave en masse cute outfits, og man kan også godt style den med nogle andre bukser end bare sorte. For eksempel jeans, eller ja, en anden farve suit pants. Og den har jeg en størrelse medium. Og den sidste, det er den her hvide nederdel. Ikke lige fordi jeg havde taget det her outfit på, og den skal sgu lige en tur i Stryland. Men mega sød. Sådan en rigtig sommerferie nederdel. Sommernederdel generelt, ja. Den størrelse million. Ej, hvad er det nu? Den størrelse 40. Den størrelse 40. Ja. Vi er unge. Vi er unge. Måden har været med, at vi er unge på. Måden, jeg vidderligt har været på forsiden af vi er unge. Det var min drøm. Nå. No. Du ser sgu da godt ud. Tak. Du er ikke noget tøj, du selv har valgt. Ja. Det var det heller ikke. Nej. Det var altså alt for vores naked haul i denne video, så lad os komme tilbage til busturen eller Randers, eller hvor vi befinder os lige nu. Kan vi gøre sådan her? Welcome back. Jeg har været i bad, som I kan se, og jeg har lige været nede og hente lidt aftensmad. I dag der bliver det altså bare Burger King, så vi har lidt lækkerier hernede og to vand, så det vil jeg lige spise, og så skal jeg gøre mig klar efter. Men det skal være med Bombastic Side Eye Remix. Jeg kan godt lave bombastic side-eye, criminal defensive offensive side-eye. Au, det går ondt i øjnene. Må jeg se dig lave dit side-eye? Vent. Okay. Var den god? Ja. Der er en lille rotte oven på Louise's, den her. Det ved folk jo ikke, fordi de ikke ser det. Det er lidt nuttet. Hov. Ved ikke, om jeg skal have mit hår op eller nede, Louise? Hvordan ser det ud oppe? Åh, vi skal lige høre. Bombastic side-eye i baggrunden selv. Det her, det er oppe. Hvordan slukker man det her kamera? Klokken lige nu, den er ved at være 18:15, og vi skal til ud af døren. Vi har begge to fået gjort os helt klar nu, så vi er vitterligt klar til X-Factor finale. Hvem hæpper vi på? Jeg
Jeg tager bare ikke lige udtale, når man siger det. Cigales. Ja. Jeg tror primært, vi hæpper på Cigales. Jeg synes, det er nice. Men jeg synes også, at Roselle er fucking fed, så. Go power. You go, girls. Nå ja. Stærk. Har du fortalt historien om, hvordan vi egentlig endte med at få skue til Xboxer? Hvad skete der? Det var, at sidder så Xboxer mig og Louise, og så... Du bliver lidt sødørt, kan du Nej, kom nu! Okay, vi sidder så Xboxer, og så går jeg tilfældigvis ind for at se, hvornår der er finale. Og så siger Sofie Linde, i det jeg er inde på hjemmesiden, og billetsalget starter nu. Og så kunne jeg se, der skete så meget aktivitet inde på den der hjemmeside. Og jeg var bare sådan, ind i kvoten, kan du huske det? Ja. Og var sådan... Kærlig. Vi havde ikke lige helt tænkt over, hvor langt det egentlig var. Nej. Sådan er det. Sådan er det, du. Og vi sidder lige og drikker den famøse vodka Red Bull. Man skal jo lidt i gang. Det er en festlig aften. Vi skal jo vitterligt sådan til koncert i dag. Så er det skudt ud af døren om hen mod Banegården i Aarhus. Bombastic side eye. Vi skal nemlig lige med et regional... Ikke anbefalt til smertenskende. Vi skal nemlig lige med Rego-toget til Randers, og det tager lige en halv time i tog. Rego-toget! Fuck, det var ikke sådan der. Vi skal lige med Rego-toget nu. Jeg tror, jeg er lidt længere væk fra Rosen, end lige går, tror. Ja, hvis vi skal lige sidde i tog i en halv time. Og det er regionaltog jo. Godt, vi har taget bus med i flasker. Roskilde er jo... 20 minutter. 20 minutter. Dobbelt så langt væk, måske. Det er længere, end hvad Roskilde er, og Roskilde er langt væk fra KBH, føler jeg. Vi elsker Randers. Vi har intet galt med Randers. Vi har aldrig været der. Jeg elsker ikke Randers, det kommer, du gør. Men jeg gør ikke. Okay, men... Ja. Nu har vi fundet det tog, som vi skal sidde i på, ja, hen til Randers. Vi er jo ikke så kendte her i Jylland, så det var sådan, vi skulle lige finde ud af det og sådan noget. Men vi fandt vores tog. Og det er det tog mod Aalborg, og så tager det en halv time til Randers. Skal vi bruge den? Så skal jeg smage den her satan, du har lavet til mig. Nej, den er faktisk far. Okay, så vi holder lige ved en eller anden station, der hedder Langeå eller sådan noget. Et ekstraordinært stop, som toget stopper på i Randers. Men jeg lagde lige en story ud på Instagram, den her, fordi Sara og jeg, vi kunne rigtig godt tænke os at tage i byen, men vi vidste ikke, om det skulle være sådan Randers eller Aarhus, og fordi vi skulle sove i Aarhus, og det var vigtigt. Der er sygt mange, der skriver alt. Altså, jeg har fået seriøst fucking mange DM's. Altså, det er virkelig sjovt. Og folk, de er sådan der, Randers 100%, Aarhus 100%, Randers er så dødt. Men folk, de skriver sådan meget Aarhus, og så skriver de meget sådan Hornslet og Bernhard. Og hvad for noget tante... Nå, nej, det var i Randers. Tante Olga-bed og klubberne, altså ikke København. Vi er kommet til Randers Arena nu, og vi har været inde og sidde og sådan noget, men der er lidt lang tid til, det starter. Så. Der er en halv time til, det starter, så. Yes. Vi vil lige mere om at klappe en lille smule, så vi lige... Vi prøver lige at gøre det, hvordan det er, så som det er, hvis det er noget. Jeg kommer ind til showet nu, og ham der er sådan opvarmer publikum, og lige op på scenen. Vi må i starten af showet, hvor vi starter lidt anderledes. Vi skal lige spise. Det er mange måneders benhårdt arbejde for Cigalas, Theodor og Rosel. Vågen selvom det er en kliché. Tro på det kan slå selv helt uden forsvar. Tro på det kan holde det så fedt det vi har. Jeg ved det bare. Cigalas juice. Super ending. Jeg var lige ude at tisse, fordi jeg skulle... Ja, og det gjorde jeg også, og jeg kan tisse igen. Og jeg gik ind i kameraet. Det er den der jakke. Sara elsker blæs. Jeg er en sucker for blæs. Hvem der går videre i den ægte finale. Ud af flere hundrede, så er det her. Discriminating side, ej. Det er... Hvad så? Ja! Cigarras! Det er nu, de afgør,
Sådan. Nu er vi på vej tilbage til Aarhus. Lad os se, hvad der sker. Lad os se, om byen i Aarhus kan noget. Vi ses derhenne. Wow. Dagen senere nu, og vi er på vores hotelværelse. Klokken har lige ramt 12, og vores bus kører her 12.30. Vi bor heldigvis lige ved, ja. Så vi skal bare ud af døren nu. Er Silas så stadig? Ja, jeg tror, Loki er en pænt på. Men vi skal lige ned og tjekke ud, og så skal vi også lige sådan have noget mad. Jeg har sådan lidt, men fuck, jeg er sulten. Og vi nåede ikke at få vores morgenmadsbuffet, fordi vi sov. Desværre, fordi den var endda med i prisen på de der 1200 kroner, der kostede at sove her. Det er det der fuldstændig kriminelle pris. Ja, præcis. Så jeg havde lidt glædet mig til en morgenmad. Den havde de også snakket godt om. De har morgenmad fra klokken 7 til 10. Okay, det er også fair. Min mave rumler vidt lidt. Status er, at hvor er vi henne i verden lige nu? I København. Kommer til at savne Sara. Skal vi ikke gøre nu? Og vi snart hjemme, og det glæder vi os til. Vi er meget trætte. Det er lige en ny dag i dag, men jeg er altså kommet hjem fra Jylland, og jeg håber, at I nød den her vlog. Det var en super hyggelig tur med Sara, og jeg er virkelig glad for, at I har set hele vejen hertil. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv, om du er fra Jylland, Fyn eller Sjælland. Eller Bornholm, eller de der andre øer. Det kunne nemlig være ret sjovt. For eksempel så er jeg jo fra Sjælland, jeg bor i København. Men det vil jeg bare virkelig gerne vide. Og så ved jeg jo også, at du har set hele vejen hertil. Så jeg vil selvfølgelig også lige like-reacte din kommentar som tak. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi selvfølgelig på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!